Skål. Hvad er det, vi har glasset, Michael? Jamen, det er jo vores kære elskede fra Paolo Gulis Barolo 2011, som er, synes jeg i hvert fald, et dejligt modent år allerede nu. Og synes jeg også... Var 10'eren ikke bedre? Jo, det er bedre, bedre, men jeg tror, jeg er ret sikker på, at 11 det er et år, der modner hurtigere. Synes jeg også allerede, man kan altså helt ærligt, en Barolo, der er så ung. Er det okay? Nej, det er det jo i princippet ikke. Det er jo en... Baroloer er jo... Nu er det en modernist, men hvis det var en traditionalist, så er der jo rigtig mange Baroloer, der er fuldstændig udødelige. Den har jo det, den skal have. Den har jo alle de lækre elementer, skovbund og læder og alle de andre lækre delikatesseagtige ting, som Nebbiolo-druerne er rigtig god til at fremføre. Og det er grund til, at jeg elsker den. Og det er jo, der er jo rigtig mange, der nævner Barolo og Bourgogne. Og det er den aggressive Bourgogne, vi har med at gøre her. Ikke? Vi har terroirpræget, men vi har noget aggressivitet, som er helt fantastisk og enestående. Ja, det er godt kun med lægter. Synes du det? Saumur fra Val de Loire, der får du aggressivitet. Det er løvebur, det er... En rigtig god vin skal gøre lidt ondt, ikke? Ja, okay. Men det vi er ude i her, det er Cabernet Franc, 100% Cabernet Franc. Det er jo simpelthen en drue, der i den grad går ind og bliver brugt som ryggrad i Bordeaux-vinen, blandt andet. Men det er sjovt i næsten på sådan en våd stenkælder. Nej, det er sygt at have smagt den. Kan du huske, at den ud til en vinsmagning? Folk gik fuldstændig bagover. Vi solgte én flaske. Det har aldrig smagt en vin, der smager så meget af det er våd sten, sådan her. På en god måde. Det kan fandme være som en pød oversygeplejersken i låret. Altså, det er egestamme lige ind i munden. Og hele vejen ned i halsen. Det kan være stenhårdt. Altså, skal vi da smage nogle flere? Det skal vi. Okay. Det skal ikke. Den er næsten for nem på en måde, ikke? Jamen det er den. Man vil jo gerne tire os lidt. Hvor jeg første gang, jeg smagte en Emil de Somontano, det var en Nart. Den smagte jeg oppe på, i Gangskrydstræk i Grønland. De har kraftedeme god vin deroppe. Det ikke. Den er næsten for nem på en måde, ikke? Jamen det er den. Man vil jo gerne tire os lidt.